skubber de væggen næsten en af gangen, og så kan jeg køre ind og hente de sten, der er, som bare skal smides ud. Og det er simpelthen de fedeste teglsten. Her står der Floes teglværk. Et lille teglværk, der har ligget ude ved Grund Fjord. Faktisk også der, hvor vi høster tagrøjs i vinter. Hele det hænger sammen, det er fantastisk. Så, og dem er jeg fuld i gang med at rense nu her. Og det er jo et stort arbejde. Og derfor gik jeg jo for noget tid siden i gang med at bygge en murstensrejsemaskine. Men jeg er ikke rigtig kommet videre med det. Den første motor, jeg havde sat på, den brændte sammen efter ganske få minutter faktisk.